Brabantias New Icon pedalspand findes i mange smukke farver og størrelser. Denne 3 liters pedalspand er perfekt til badeværelset og toilettet. Pedalen er let at betjene, og det lugttætte låg lukker langsomt og lydløst. Perfect Fit Brabantia-poser er farvekodede. Se farvekoden på indersiden af din Brabantia-spand for at sikre, at du altid har den rigtige størrelse. Brug Perfect Fit Brabantia-poser i størrelse V med smart lukketape til denne spand. Poserne placeres let, så de er ude af syne, når spanden er lukket. Den aftagelige inderspand i plastik er let at rengøre. Den skridsikre bund giver maksimal stabilitet og beskytter dit gulv mod ridser og skader. New Icon pedalspanden har en kapacitet på 3 liter. Den har en diameter på 16,8 cm og en dybde på 23,5 cm. Med lukket låg er den 26,4 cm høj, og når den er åben, er den 41,1 cm høj. New Icon pedalspanden findes i mange farver og størrelser. Den er designet til daglig brug og har 10 års Brabantia-garanti og service.